Vi er samlet her i dag. Sorry, jeg kunne ikke lade være. Hallo? Glædelig jul alle sammen. Det er første juledag. Molde, vi må... God jul. Godt baghjul, drenge. Godt baghjul. Nu skal vi til julefrokost. Yay! Puh, det magte jeg ikke tanken om. Og vi afsluttede sidste episode med, at jeg sagde, at jeg vil gå ned i mine. Potter, han gik med mig, og this is what we got. Jeg har fået fucking meget. Brians mindloot. Høj, hold da kæft, jeg skal lige se min telefon på lydløs. Jeg har så brugt rigtig meget af cobblestone, vi fik dernede. Og jeg har også smidt en del ud, for der var noget lava dernede og sådan noget. Men jeg kan lige prøve at tage mig med på en guided tur. Molle, han holdt, nej, Potter, han holdt jo ikke så længe, kan man sige. Nej. Nej. Jeg sad og så Gremlings 2, mens jeg minede. Nice. Så jeg har lavet de her gangsystem her, ikke? Bare lige sådan, at det er lidt pænere. Og så synes jeg, at nedgangen til minen, den var sådan lidt kedelig, så jeg har lavet den her. Og så har jeg sat trapper her. Det har brugt en fandens masse koppel på os. Ja tak, det gør jeg godt. Det er bare så, man slipper for det der med at hoppe, når man skal op af. Ja, det er fandme nice. Ja. Har vi... Så hernede, det er jo lag... Hvad er det? Lag 10? Ja, det er lag 10. Så det er jo diamantlaget, og der havde I startet en gang, så det fortsætter egentlig bare. Hold da kæft, du er sgu ret langt. Wow. Der fortsætter det bare langt. Jeg tror, det var her omkring Molle, nej Potter, han stoppede. Ja, jeg, der gad han ikke mere. Jeg nåede lige ind til lavaen, tror jeg. Jeg nåede lige, ja, lige ind til lavaen. Jeg var lige med inde ved den her, ja, her. Og så er det jo, jeg alt, som jeg altid gør, ikke, så graver jeg rundt langs lavaen, og der fandt, der var fucking meget diamant. Altså, plus det, at herhenne, er der mineshaft, og der tog Potter vist nok en runde, jeg kan ikke huske det præcist. Ja, det, jeg tror nok lige, jeg tog en runde og kiggede i hvert fald. Jeg leverede op nu her også, lige for to. Hvad der stod du ikke af derhen på nu? Nej, men jeg tror faktisk, at vi kom hertil, nu er jeg sådan... Åh, creeper! Oj, shoot it! Åh, fedt. Lava! Det kunne godt have gået galt. Huh! Shit! Yeah, buddy! Lightweight, baby! Okay, det er sgu da dybt lava, hold lidt af shit, sorry. Jamen det er fucking dybt nemlig, men jeg tror altså virkelig, vi kan... Hvis vi skal lave det der geotermisk energi, så er der sgu... Så er der guf her. Nu kommer min forældre lige om lidt. Jeg kan høre, han lige råbt. GG. Creepator! Jeg optager. Ja, fuck, min mad er færdig, ringe. Er du til æde nu? Ja, men jeg havde glemt, at jeg havde begyndt at lave mad. Goddammit. vi kan godt lige vente 10 minutter. Vi kan godt lige stå og køle i dag. Jeg har glemt. Og prøv at jeg starte lige en time for en time siden, mand. Nå, jeg ikke, der sad og spillede LOL, mand. Ej, det er løgn. Halv time siden. Nej, han spillede ikke LOL. Åh, jeg spiller LOL. Jeg har begyndt at spille LOL jo nu. Nu skal vi se her, det der LOL holder op at køre jo. Så for satan. Jeg siger ikke for meget. Hvad er det for mand? Jeg siger bare, vi er i gang med det LOL hold der. Jeg synes, det han sagde. Åh, gud! Åh, GG, jeg har fundet mega mange ting her, drenge. Åh, yeah. Åh, så meget guf til mig. Åh, buddy. Den her episode, det er bare Creeper-episoden. Nå, men jeg fik det. Nej, det gjorde jeg ikke engang. Vi starter fem, eller første juledag med et brag. Det kan vi sige. Vi skal have lys, noget mere lys op her. Åh, jeg havde forresten en god idé. Det kommer nok til at lyde lidt teksten, men jeg skal nok prøve at se, om jeg kan forklare det for dig også, Brian. Nej, hernede går. Hernede går, sætter vi en turtle til, det ved du hvad. Den der mining turtle, jeg kan lave de der mineshafts. Ja, den havde vi jo fået lavet sidst, altså inden mappet fuckede. Så ja. Den har du ikke min pickaxe? Nej, men den er nemt nok at lave igen, hvis den er. Han har det hele. Hey, creeper! Er der en creeper spawner deroppe, eller hvad? Nej. Jeg ved det ikke. Det er derfor, jeg er ved at lyse. Har du ikke min pickaxe, Brian? Jo, har jeg sandsynligt de to spiller. Jeg smider lige noget lys op, bare lige så der ikke spawner de klokke. Ja. Nå, men den der mining turtle, ikke? Den kan gå tilbage, når den er fuld, eller når den ikke har mere, når den ved, den ikke har mere energi, ikke? Ja. Ja, så kan vi lade den gå tilbage til en kiste. Den, jeg ved godt, det er ueffektivt, men det er sjovt at lave. Så kan vi få en minecart til at samle tingene op i den kiste. Og køre den op til os. Og så kan vi sortere det op. Og vi kan lade den, og vi kan gøre sådan, at den bliver holdende, minecarten, der hvor den er. Ja. Det kommer til at kræve lidt, og det kommer til at kræve nogle missioner af Mr. Brian. Men drenge, nu har vi fået skaffet de diamant, som vi skulle skaffe, og jeg synes næsten, at vi skal gå op i huset, ja, og så få fikset de der diamantrør der, fordi det er jo lidt det, vi skal have diamantkabler. Fucking lang tid hernede. Vi skal have en ting ad gangen i hvert fald. Ja.
Og det er bare, det er bare et fremtidigt projekt. Så behøver vi ikke lave det der kort. Indtil vi kan mere. Altså, når vi så har vedvarende energi, så kan jeg tror quarry. Faktisk, det er en god idé, at Brinan laver en quarry, fordi det er ikke sådan, det er ikke mega svært, men det er heller ikke mega nemt. Altså, det er jo en god det er ret mange crafting. Jeg har også læst mange, der gerne vil se Brinan lave en quarry. Ja, men jeg kunne faktisk også tænke mig at prøve at lave det, fordi en af de ting, som jeg sådan har tænkt, at det skulle da det smarte ved det her. Jeg lige spille nogle fakta til dig, Molle, hvis du bliver hernede. Det er bare, inden vi får lavet quarry, inden vi har vedvarende energi, så kan vi bruge turtlen til det. Og quarryet kan jo bare lægge sit lort i kisten, og så kan minecart bare hente den der. Så kan vi også gøre, når vi laver en quarry. Så vi kan bare flytte systemet videre. Det er meget nice. Nå, jamen så skal vi have fat i noget silver. Det har vi i hvert fald. Ja. Et eller andet sted må vi have det. Der var noget guld der, der var en pump der. Og jeg skal min mikrofon hen, hvor jeg plejer til at stå, når vi optager det her. Ellers så lyder den jo helt mærkelig. Vi skal også have noget glas. Skal vi er der nogle ting, som skal laves som et bestemt års og... eller ikke års, men med bestemte blocks, som man skal i en bestemt, hvad hedder det, biome for at få? Emerald... Jeg melder mig frivilligt til at tage på rejse. Altså emerald er... Altså, vi kan jo lave en exploration næste episode. Vi kan tage til Twilight Forest. Det er ingen af jer, der har set det endnu. Nej. Altså, jeg har set Twilight Forest. Og du har set Twilight Forest. En serie med mods på et tidspunkt, hvor Twilight Forest var en del af modden. Jamen, det er lang tid siden. Det er fucking lang tid siden. Ja, det er blevet, sindssygt meget bedre siden sidst. Jeg så nemlig den video, da du lavede den. Jamen, skal vi så ikke næsten få lavet indgangen til det, og så få lavet de der diamantkabler, og så har vi sådan mere eller mindre fuldført missionen for den her gang? Wow, det regner i vojens, mand. Nå, jeg tror, vi skal lave glaskefiberkabler først. Det er næsten lige det, vi skal lave først. Ja, det er det. Altså, vi skal have lavet, så vi kan få det strøm ned. Hallo, jeg stod af med, det regner i vojens. Ja. Velkommen til Potters Historie Team. I know, GG. Nej. Vi skal have lavet tind, eller vi skal ikke have lavet tind, vi skal have lavet... vi skal lave silver. Fordi det er det, vi skal lave. Der er sølv. Nå, der er sølv. Nej, præcis. Så det er jeg lige går i gang med at lave. Der er sgu da sølv på et tidspunkt. Ja, jeg ved ikke, hvor det er blevet af, så. Jeg kan jo huske, at der er heroppe, er det ikke? Nej. Hvor fanden. Jo, det er i, jo. Ja, altså, jo, altså, men vi har ikke nogen ingot. Nu høster den derud, jeg skal altså lige se det. Det ser for sweet ud nogle gange. Det har I set, at Simon Juhl er kommet ud med en ny DVD? Det hedder Slik mig i hvid. Nej! Men held og lykke. Hold for altså. Real? Ja! Simon Juhl, slik mig i hvid! Han er så fucking sjov. Jeg skal lige skrue op for jer, drenge. Det havde jeg glemt at gøre. Sådan der. Nå. Okay, slap af, mand. Huset vælter lige om lidt. Arh, det problem må du vel ikke have, Molle? Kirken er vel tykke vægge. Ja, tykke vægge. Ja, den er fra 1866, den står fin. Med Roskilde Domkirke, mand. Prøv at vente, hvordan laver man de der rør? Jeg ved det godt. Nej, men hvordan laver man de der rør? Fordi så kan jeg nemlig lave dem. Du skal have sølv. Sølv, redstone og diamond. Bare klik i den crafting bin, som Potter bruger, så kan du se alt, hvad der sker derinde. Nå, men jeg laver dem. Jeg er ikke i gang med at lave dem. Ola, vi skal ikke lige gå ud og skaffe noget sand, fordi vi skal bruge mere glas. Jo. Det er det. Vi har glas hernede. Vi skal bruge glas til glasfiberkablerne også. Det er det, så jeg skaffer lige noget sand til os. Jamen ellers så kan du bare polarize noget cobblestone, hvis der. Ja. Hvis du sætter den noget cobblestone i polarizeren, og så går sandet over i ovnen, og så får du glas den vej. Hvis du real? Hvis du i virkeligheden, hvis du bryder cobblestone op, bliver det til sand jo. Og sand, når du smelter det, bliver til glas. Der er faktisk mange ting i Minecraft, i det her mods noget, der faktisk er i virkeligheden. Også elektrum. Det er en ingot normalt, eller en alloy normalt. Det er meget sjovt. Det fandt jeg lige ud af, at der var en, der skruttede på Reddit. Reddit, også et lille godt råd til folk, der sådan godt vil se ting, hvad folk bygger og sådan noget. Reddit-r-feedthebeast er en fucking god side at kigge på. Der er nogle vilde maskiner derinde. Folk sådan lidt, jeg lavede lige så tingsystemet, der fylder et rum. Okay. Ikke det er nødvendigt, for du kan sagtens lave det sådan, at det fylder en blok, men altså, okay, GG. Vildt. Det er meget sjovt. Det tager noget tid, for den skal stå og polarize først. Ja, det tager fucking lang tid. Jeg går ud og hente noget sand. Ja. Det er lige før. Brian, jeg lægger lige recipe'en til dig, så du kan se den. Og så kan du bare lave dem derudover. Jeg mener, det er det recipe'en, så hvis min viewers sidder og råber af mig lige nu, så sorry. Ha, det var den. Det er den klammeste, jeg kender.
Damn you yelling subscribers. Jeg havde en, der kommenterede på min video. Prøv lige at sidde og råbe dig, at du har lavet den forkert, mand. Fuck du af, mand. Lort det forkert. Okay, slå af. Jamen, du sutter jo også. Nej, med Barbergren til Barbergren til FitBeast. Hvorfor det bliver ved med at sige sutter? Ja. No hate, man. Du Barbergren. Så går han så ind og skriver på min video. Tag mit inventory, for guds skyld. Så siger, lad være med at se min video, for guds skyld, hvis du kan lide det. Og så havde jeg en kæmpe diskussion med ham. Det var meget sjovt. Kan du ikke tage noget kritik, eller hvad? Ja, det skriver han så også. I dansker kan fandme heller ikke tage noget konstruktiv kritik. Ej, seriøst? Ja. Og så det, faktisk tror vi har snakket om det. Det har vi faktisk ikke. Det har vi ikke. Ja, fuck for sjovt. Men det er det, jeg altid får at vide inde på streamen. Hvis der er en eller anden idiot, der sviner mig til, du ved, og jeg så giver ham sviner tilbage. Nå, du kan ikke tage noget kritik. Du kan så åbenbart heller ikke tage det tilbage, kan man sige. Ja, og sådan noget konstruktiv kritik. Når du siger Barbergren til noget, så er det lige pludselig ikke konstruktivt længere. Så nej, men det, så er det nemlig, man går. Så sidder han også, undskyld, men min kommentar skulle ikke menes på den måde. Det tror jeg, det skulle. Hvis du altså, vælger at skrive Barbergren i en kommentar på internettet, så har du ligesom taget dit valg. Ja, så har man lidt ikke valgt side, men hvad fanden, altså hvordan skal jeg forklare det? Man har i hvert fald givet udtryk for sin mening, hvis man siger nogen Barbergren til noget, så grundig. Altså jeg vil så også sige Katja Keen Barbergren til porno. Ja, Katja Keen Barbergren til porno, men det er så en god ting i den situation. Ja, den situation har hun jo valgt side. Hey børn, endnu en ny ting. Ej shit, sorry. Fuck. Så Katja Keen, hun er en fremragende skoleeksempel på, hvordan en god dansk pornoskuespiller inden gør så internationalt. Så hvis I har drømme om internationale planer, og gerne vil være kendt. Så bare noget gren, eller hvad? Det du vil sige. Kvinder, bare knip jer op af ranglisten. Hvad fanden? Knip jer op af ranglisten. Ja, hun hedder jo ikke Katja Keen. Nej, hun hedder... Hun hedder som til Katja K, fordi da hun holdt op med at lave porno, så var der en... En familie over i USA, der hed også hed Keen, og de ved ikke, hvad hun hed det, fordi hun ikke var pornostjerne mere. Om det var et eller andet... vi skal faktisk bruge noget sand også. Men hvad fanden var det, hun havde? Hun hedder jo ikke Katja K længere. Hun hedder et eller andet mærkeligt. Flori eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Hun har skiftet navn igen, fordi nu var hun ikke... jeg ved ikke, hun er mærkelig. What the fuck skal der lige... Så længe Mads Javang ikke skifter navn, så er det fint. Fuck er Mads Javang? Ved du ikke, hvem? Hvad? Nej, hun er også pornostjerne eller noget. Nej, ikke. Hun nåede det ikke, tror jeg ikke. Og skulle du bruge noget almindeligt sand til noget, eller hvad? Jeg har sand. Okay, super. Det er bare, så vi kan få noget kaktus. 100p. Bare du ud og plante noget kaktus. Jeg gør os... Så har vi også en lille væg af kaktus, vi kan bruge til at beskytte os med. The wall of cacti. Det er der mange amerikanere, der ikke ved det der forresten, Brian. Ja. At det hedder cacti. Ja, men det er fordi, det er samme. Der er faktisk mange danskere, der snakker bedre engelsk, end amerikanere gør, fordi de siger like, hele tiden, amerikanere. Ja. Sig det bare. ikke for hate, men altså, alle amerikanere gør det. Ikke for generalisere, men... Nej, lige præcis det, jeg skulle sige. Ikke for generalisere, men alle amerikanere gør det. Den der, det prøver jeg... Jeg hader folk. Alle mennesker, der generaliserer. Sådan der. Det er så ikke en generalisering, det er en fordom, men whatever. Det er en fordom, som bliver udmøntet i en generalisering. Det er rigtigt. Jeg vil sige, det er lidt generaliserende. Nå, skal vi komme i gang med at lave den der... Takket. Velkommen til Brian og Potters historieteam. Ja, fordi tiden er skrevet til at være udløbet. Vi diskuterer bare, Molle. Ja. Vi skændes ikke, vi diskuterer bare. Jeg piller ikke, jeg reparerer. Nå. Hvad med pille ved det der? Nå, men har du... Nå, du er i gang med at... Du skal nok ned og hente silver, tænker jeg igen. Ja. Så sådan en Brian i hovedet på en. Gollum. Nå. Derfor, da de rækker 40 blokker dem der, så mister de en EU. Så det vil sige, en af solcellerne virker ikke ved hver 40. blok. Og der tror jeg ikke, der er 40 blokker imellem. Nej, det tror jeg sgu ikke, der. Og vi har også de der badboxers ned igennem jo, så. Ja, det er rigtig. Ja, der burde vi ikke miste noget. Bare vi kan få det til den første badbox og køre de her diamantrør derfra, så kører det jo. Den resetter hver gang. Ja. Ej, vi skal næsten også lige have lavet nogle senge, sådan, så vi kan... Ej, I har ikke lige én silver ingot på jer, som I lige kan smide den her? Nej, jeg kan lige hente en. Det vil bare være dø lækker, ikke? Dø? Det har jeg bare drømt om i 20 år, ikke? Bare dø lækker. Ej. Kom, så...
Der er forresten, jeg mangler tre glas. TV Norge har valgt at lægge deres juleklæder op på YouTube hver dag. Så er det næsten, der sætter på kvjold eller skjold, eller hvad fanden det hedder. Det er meget nice. Det er, altså, viser også, at YouTube er ved at blive... Mangler ikke glas. Mangler en silver. Tak, sådan der. Ja. Åh. Oh. Mange har du? Okay, lad mig sætte yes. Halvanden stack. Åh, oh, nice. Wow. Vi kommer til at bruge dem senere også. Har du Jehovas vidner? Nå, den tager jeg. Det banker på døren. Oh. Ja, ja, jeg kommer nu. Den der badbox skal du godt fjerne med en pickaxe. Og den skulle selv gået ind. Det er en af de eneste, man kan fjerne. Men til gengæld skal du ned i gulvet for at sætte den. Jeg finder lige wrenchen, hvis jeg kan finde den. Oh, var den sat galt, eller hvad? Nej, den peger ud af nu. Det er ikke så... Det er ikke den der... Eller er det? Der. Tryk den der. Tryk den der wrench, men jeg prøver lige. Outputtet, den skal vende nedad, jo. Ja. Jeg skal herned, ikke? Har vi en wrench? Gør vi sådan der. Kan du få den til at vende den rigtigt? Ja. Så er jeg klar til at sætte nogle flere solar panels. Og ellers min lol, den bare lyser orange. Sæt det lige til her, Brian, så... 100p! 100p! Ja, okay, nu kan vi selvfølgelig ikke se noget, jo. Nej, fordi der... Hvorfor er der tre i den der? Fordi der er mørkt. Hvad? Ja, ja, det ved jeg godt. Men hvorfor er der tre EU i? Fordi den har haft internal buffer. Nå, skal vi lige gøre det til dag lige hurtigt? Ja, vi sover bare i en seng, og så... Hvad? Altså, det er jo bare det samme som, hvis vi sover i en seng. Nå, hvor nu har den. Har du sådan til hernede? Det kører bare. Den er den forstrøm nu. 120, 160, 92. Nice. Og nu mister den igen, fordi du brænder sat den til ned i bunden. Ja, så den til nederste. Ja, den går videre jo. Ja. Okay, men det brugte vi lidt over en halv stak på. Nå, okay, svinak. Så det er jo kun 32. Ja, lidt over 32. Så faktisk kan vi godt spare et led af de der badboxes. Men det er måske meget godt at have det som batteri, tænker jeg. Ja, ja. Så får du mere storage. Måske vi faktisk også skulle have en badbox her i det her stykke her. Bare sådan for... og lagerdelen. True that. Nå, men jeg tror, vi er nødt til at stoppe, eller hvad? Ja, det tror jeg. Vi vil godt lige spise den der også. Ja, du kan lige spise, og så kan vi gå i Twilight Forest i næste episode. Yes! Ja. Fald med jer. Tusind tak, de som er alle sammen. Og fortsæt god jul. Brian, jeg kan godt se dig. Det vil jeg have. Åh, oh, shit! okay. Se, hvad jeg har. Ej, fuck. Se, hvad jeg har. Jeg har en wrench, jeg har et svært. Måle. Nå, jeg tror vi er nødt til at stoppe. Hvor? Indtil næste gang, hej. Hej.